Pussy og Bobby, som de hedder. De er brødre, og de er sådan lidt nationalhelte her i Strandby. De er væk to gamle fiskere og har haft deres egen fiskerbåde, der går ud af Strandby Havn. Og på havet lavede de her berømte fiskedeller, som så er blevet til Skagen Foods egne fiskedeller. Opskriften den er hemmelig, men den er lavet på rigtig gode råvarer, ferske torskefiléer. Men jeg kan desværre ikke fortælle mere, fordi den er hemmelig, og de vil ikke ud med den. Og det er også det, jeg står her og værner om det. Pussy og Bobby, de er begge to passeret pensionistalderen, men de er her, fordi de elsker at lave godt håndværk. Ej, det er jeg på en måde, for nu har jeg så fået dem frem til lige igen. Og sådan skal de være. Hvor er de, som de skal være? Så det er Bobby, jeg arbejder nu ikke mere, så... Ja, det er ikke smidt. Der er hemmelige i det her. For mig ikke så er heller nu mere. Jamen, det er det. Det er så værd. Ja. Men ellers vil jeg starte med det, som vi... Det er jo lavet dem i hele dag, til vi er fiske. Ja. Cool, så er det her, det er noget. Og der er frisk råvarer. Det er jo. Det er også det, vi har valgt det som fisker, at det er havet lige op på havet. Fisker er dårligt, det er aldrig det her. Nej. Det kan godt lave godt. Nej. Hvis det er ikke fisk, det skal jo første klasse, tror jeg. Og det er også noget, det er, som bare vi siger, det er også det, vi har på havet hele tiden. Ja. Det er frost, det her. Nogle gange er det lidt kulder i, og måske lidt kuldmugle også.